Velkommen til Aalborg Plus, hvor vi i dag skal have en rigtig, rigtig hyggelig snak om de gode gamle danske folkekære skuespillere. Dem har vi jo haft utrolig mange af. Og folk, der er født tilbage i 50'erne, 40'erne og 30'erne, ja, endda også helt op til 60'erne, vil nemt kunne følge med her og genkende et hav af navne og titler, som den selvbestaltede filmtosse Kjeld Christensen, Taxakjeld fra Vejgaard, han simpelthen beretter om i dag. Vi har sat ham i stævne i hans nyindrettede studie hjemme i residensen, hvor han hygger sig gevaldigt og sætter i system alle sine programmer, filmprogrammer og filmplakater. En stor del af samlingen drejer sig om danske film, og de film, han også er rigtig interesseret i at kigge på DVD derhjemme, det er simpelthen gode gamle danske film fra 30'erne og op efter. Og som han selv siger, Martha, den helt fantastiske historie om det skøre skib Martha, er simpelthen hans sjoveste filmoplevelse, kan man sige, med dansk film. Der er ikke den skuespiller, der nærmest ikke bliver nævnt. Okay, Poul Reumert når vi vist ikke ind på, og Mads Mikkelsen, nej, ham klarer vi heller ikke lige i den her omgang. Og mens vi sad og hyggesnakkede om dansk film, kom Kjeld og jeg selvfølgelig også ind på den situation, at vi her i byen har mistet en af vores gode filmkammerater. Ole Tagdal Poulsen er desværre her i sidste måned, november måned, afgået ved døden. Han var ramt af noget sygdom og måtte til sidst opgive kampen mod kræften. Men vi sendte helt klart en hilsen og ved, at det her program det vil være i Oles ånd. Så hermed tilegner vi programmet til Ole Tagdal Poulsen, en mand, der rigtig virkelig har kæmpet og arbejdet lidenskabeligt for oplysning og i det hele taget arrangementer omkring dansk film- og biografkultur. Men vi skal i gang med programmet, så vi overlader scenen til Kjeld. Tag jeg ikke af, at der er til lyder en hyletone i baggrunden. Det er hverken brandalarmen eller noget som helst, men det var nogle batterier, der havde lidt problemer i et eller andet elektronisk dikkedukværk. Så hermed velkommen til en udsendelse, en rigtig hyggelig udsendelse i tre dele om de folkekære, gode, gamle danske skuespillere. Vi har gang i filmtossen igen nu. Ja. Sidste gang, der var vi jo en tur i Hollywood meget. Det var til de store, kendte stjerner derovre, ja. Hvor du fortalte vidt og bredt om dem. Ja. Den her gang rykker vi sgu tilbage til de hjemlige lokaliteter, locations, ja. Ja. Og snakker om en masse gode, gamle danske skuespillere. Og jeg tror både, at vi skal tilbage til 10'erne og 20'erne, og vi skal måske også op i 60'erne og 70'erne. Ja. Og det er noget, der interesserer dig, og det ved vi. Det vil også helt sikkert interessere rigtig mange af Aalborg Plus' seere. Ja. For vi har det her alderssegment, som gør, at vi kan sgu godt huske noget af det her. Ja, det så det bliver interessant ja. At høre, hvad du spiller ud med i dag. Ja. Så tak fordi vi måtte komme, og ja. Lad os endelig gå i gang. Ja, jeg vil sige velkommen, Lars. Jeg glæder mig til at invitere dig herop, så du kan se mit nyindrettede filmstudie, ikke også? Noget, som jeg er glad for. Jeg kan jo godt lide at gå og arbejde lidt med plakater og med filmprogrammer og sådan noget. Og når vi sådan vil kigge på det senere hen, så vil vi jo se, at der er ikke ret meget af det, som har at gøre med det, der sker i dag. Fordi at jeg stod af på et tidligere tidspunkt der. Jeg kunne godt lide de gamle film. Ja. Og da vi snakkede om det, så sagde jeg, at jeg kunne egentlig godt starte med at tale lidt om de stjerner, som man helt har glemt. Yes. Og der gik jeg så ind og fandt, blandt andet den her, hvor der står Danmarks glemte stjerner. Ja. Han blev kaldt Carl Dane. Og jeg kan sige så meget, at han hed egentlig Rasmus Carl Terkelsen Gottlieb. Jo. Københavner. Men på et tidligt tidspunkt, der rejste han til USA. Og det gik ham faktisk utrolig godt derop. Ja. Han har optrådt sammen med rigtig mange af de tidligere store stjerner. Aha. Og han havde jo så bare et problem. Det var, at i omkring 1930, der ville man lige pludselig til at høre skuespillernes stemmer. Ja.
og han havde ikke en ret god stemme. Jeg har to med, stjerner med, for en foruden ham her, og den anden, han hed Torben Meyer. Han havde det meget bedre, fordi Torben Meyer nåede at indspille rimelig mange film i Danmark, stumfilm, inden han rejste til USA. Begge to døde for øvrigt i USA og begravet i USA. Okay. De vendte ikke tilbage til Danmark. Men Carl Meyer, eller ham her, Carl Dane her, han, det gik ham faktisk rigtig dårligt. Nu har man sådan en eller anden ting med i USA, der fortæller man, hvad folk er døde af. Mm-hmm. Og han begik selvmord. Ups. Han var gift over og fik et barn, og barnet døde i barselssengen. Og det gik jeg faktisk ned og bakke med ham lige siden da. Man prøver at filme ham, men hans stemme, den passede ikke. Men man kan læse, man kan finde ham på Google, og der kan man læse rigtig meget om ham. Der står meget om ham. Der står blandt andet, at han var den perfekte tysker. Ah. Og et eller andet med, at det blev den anden kommer til at ind på senere. Han var også med i en del film, hvor han gav udtryk af, at han var tysker. Yes. Og det var fordi i USA i 20'erne, der var ingen, der vidste, der lå et land langt, langt væk, der hed Danmark. Tyskland, det havde de nok hørt om. Ja, klart. Og der var måske et par stykker, der også mente, at der var en by, der hed København, men den placerede de jo mange gange over i Sverige for god skyld, fordi Sverige var meget større end Danmark. Men ham her, det er som sagt, så gik det ham ikke godt, men han var med i rigtig mange film. Så jeg vil sige, at ligesom man her i Google kalder ham for Danmarks glemte filmstjerne, så fortjener han egentlig på et tidspunkt, at der er nogen i Danmark, der laver lidt en film om ham. Okay. Så det var en af dem, som jeg godt vil nævne. Det er ved at komme ind på ham igen. Men den anden, jeg gerne vil tale lidt om, han hedder Torben Emil Meyer. Meyer. Ja. Og der er det sjove, at det sidste gang, du var her hos mig, der var vi inde og vende omkring en film, som hed Noahs Ark. Det kan jeg huske, ja. Det der kæmpe program, du havde der. Ja, lige præcis. Og når man blader i den og går over på rollesiden, det her er jo en stumfilm, hvor at den store navn dengang, hun hed Dolores Costello. Men når man, ja, det er sådan lidt pudsigt. Når man så blader ned i programmet, så står der nede sådan som nummer 8, danskeren. Danskeren? Danskeren, ja. Og det er så Torben Meyer. Yes. Og han gjorde sig rigtig i filmen. Her i Danmarks stumfilm, det ældste stumfilmprogram, jeg ejer, det hedder Maharajahs yndlingshustru. Og det er jo et fint gammelt program, som man skal passe på med. Men nede midt i, under hovedpersonerne, der står der, og der er den store stjerne på det tidspunkt, det er en, der hedder Gunnar Tollnes. Og det er en, vi har lånt over i Norge, der lånte vi her til Norge over. Ja, ja. Og så var det Carina Bell. Hun var meget stor. Hun var med i de fem piger sammen med Margrethe Viby. Ja. Der var hun en af dem. Carina Bell. Og så står der så lige lidt længere nede Torben Meyer. Så der var han med også. Når man så går ind og læser om Torben Meyer, så støder man på, at i 1939, der blev han i en film kvalt af Frankenstein. Oh. Så nu er du jo med, Lars. Ikke så, så er vi ikke på dit gebet. Boys. Ja. Oh. Ja. Ham bliver han så i den film, der bliver han så myrdet af ham. Okay. Så altså, der har han gjort sig. Er det den første Frankenstein, altså Boris Karloff med Boris Karloff? Ja, med Boris Karloff. Ja, okay. Ja, ja. Fra 39. Nu er jeg ikke så meget ind i de der. Ja, den er nok tidligere end det. Jeg tror, at den er tilbage. Er det ikke lige omkring 33? Det vil jeg skyde på, eller det er der omkring. Hvor han, ja, men i det, i hvert fald i den film, hvor han bliver myrdet. Aha. Det er han så kendt for. Det, der gjorde, at han opnåede at spille en forfærdelig masse film, det var, fordi han kunne omstille sig. Ja. Han var det, der kaldes en, kaldes en stor biskuespiller, birolleskuespiller. Ja. Også. Han var med i en forfærdelig masse film. Han var med i ganske kort tid i hver film, men han var med i rigtig, rigtig mange film. Så det gjorde så, at man det brænder sig i en. Jeg kan så også nævne, at det er jo ikke helt ukendte film, som han er med i. Nej, det er det. Det skal vi lige. Fordi at
den som han måske, en af dem, hvor han måske er allermest kendt for, det er den der, der hedder Dommen i Nürnberg. Ja, en rigtig stor film. Virkelig. Ja, hvor vi har at gøre med Spencer Tracy, og vi har Burt Lancaster, ja, Marlene Dietrich, ja. Judy Garland og Montgomery Clift. Ja, og dernede, der i rollelisten, der står der, det er en tysk, en rimelig kendt tysk kommunist, nej ikke kommunist, nazist ja. For 2. verdenskrig, som hed Werner Lampe. Aha. En af dem, som blev straffet under det her Nürnberg-processen, ja. Som jo fandt sted nu efter den 2. verdenskrig. Ja. Werner Lampe, Torben Meyer. Så sådan en stor film som den her, der var han stadigvæk med. Ja, okay. Så i modsætning til Karl Dane, som vi snakkede om før, så gik det ham her rigtig godt, og han blev lige omkring 90 år gammel, og var med i et utal af film. Ja. Jeg er ligesom ved at tro på, at hvis vi gik hen og talte sammen på det, danske skuespillere, dem der spiller store roller og biroller, så er der ingen, der har været med i så mange film som Torben Meyer. Så det, jeg synes lidt synd, at han går hen og fuldstændig bliver glemt. Det har han ikke rigtig fortjent. Det kan godt være, at vi andre aldrig rigtig har set ham. Mm-hmm. Vi ser jo ikke de der gamle stumfilm der fra Danmark, fordi langt de fleste af dem eksisterer ikke mere. De har dem ikke engang over på Filmmuseet. Nej, de er væk. Ja. De er væk, og de var nogle gange lavet i et materiale, der ikke kunne gemme sig. Kunne gemmes, så de er der ikke mere, men det er ligesom lidt synd, at man ikke går ind og så prøver at kigge lidt på glemte danskere, som alligevel har markeret sig lidt i udlandet. Så det, der synes jeg, at han er en af dem, som er værd at læse om. Du kan læse om ham i filmen Svend Bad, hvor det kan man ikke om Karl Dane. Og det er fordi, han som sagt døde der i 30'erne, hvor man var gået i gang med talefilmen. Han blev fra at være en succes og optræde sammen med de helt store. Jeg har endda set et filmprogram, hvor han fylder hele forsiden, hvor så kendt var han. Ja. Så hvad hedder det? Så går han hen og går fuldstændig i glemsel. Og det var sådan set lidt synd der. Men vi må jo så sige, at vi har jo også andre af dem, fordi at her så et af de rigtig gamle film, jeg har sådan et bitte flot et, der hedder Lille Dorit. Ja. Og der tænkte jeg, må hellere lige på at kigge, når jeg nu skulle forberede mig her. Så står der her, arrestforvarer Chivalry, Torben Meyer. Ja. Og igen, de store stjerner i den her film her, det var Frederik Jensen. Og det siger folk ind, der ved noget om skuespillere, så er noget Frederik Jensen. Han var en af de helt store dengang. Okay. Ikke kun på film, men også meget på teateret. Og Carina Bell var med der i også, og så som sagt Torben Meyer. I den her film her, der kommer også en anden, vi måske lige skal lidt ind på et tidspunkt. Det er Mathilde Nielsen. En af de der skuespillere, der har spillet et hav af film, og man kender hende ikke rigtigt. Man kan huske hende. Ansigtet selvfølgelig, eller stemmen. Det kan være, hun havde en markant stemme. Det er jo tit, det er sådan noget, man tager med. Ja. Sådan, det er jo sådan, hun var jo ligesom lidt nogen af dem. Petrine Sonne, som vi også kommer ind på, ikke også? Okay, figuren kan vi huske, når vi ser den. Ja. Petrine Sonne, det er sådan et eller andet med, at hun er sådan kendt for at være vas. Og sådan, ikke også? At, ja. Når hun blev uretfærdigt behandlet, så lige inden døren den lukker sig, så kommer der lige en bemærkning fra der fortæller, at hun er altså ikke helt tilfreds med det, der eksisterer. Nej, ja, klart. Ja, sådan. Ellers så sad jeg og kiggede her, så havde jeg fået program, så tænkte jeg, den hedder Den Trojanske Hest. Jamen, der er ikke nogen skuespiller med i, og jeg har sådan noget med, hvis ikke der er nogen skuespiller, som jeg synes, at det er værd at beholde programmet med, så kommer man lige pludselig ned, så står der Kamma, den bliver spillet af Lis Løvert. Ja, okay. Og så synes jeg, jamen så kan det godt være, at det her, det er en engelsk film. Det er en London-film. Men nu holder jeg programmet. Nu skal den stå sammen med de danske. Så skriver jeg godt nok i parentes, det er en engelsk film. Men Lis Løvert, hun er med i det her program her. Yes. Så det synes jeg, det er, så gemmer jeg det. Og det var hende, der spillede dyrehandler Clausens kone, ikke? Ja, de var jo to søstre, der hed Løvert. Ja. Ikke også?
Men det kom, at det var Lis, der var... Ja, ja. Hvad det tror jeg sgu, det er huset på Christianshavn. Ja, hvad hed den anden søster? Hvad hed den anden søster? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Jamen, det finder vi ud af lidt, når vi kigger her i bogen her. Ja. Ja. Så skal vi lige have den sidste. Han er jo ikke en glemt dansker. Men han har ikke indspillet så forfærdeligt meget. Men alligevel, så må vi jo sige, at her har vi to amerikanske film med store skuespillere, June Allison og Peter Lawford. Og foran på programmet, der er der en dansk stjerne, der hedder Laurits Melchior. Oh, ja, og det er jo ham, der lige i øjeblikket kører noget med i forbindelse med Wagner-koncerterne. Han var jo den store Wagner-fortolker, ikke også? Okay. Og vi kan også sådan ligesom, når vi kigger lidt på programmet her, og ser, at nu er man selvfølgelig et program, der er udgivet i Danmark, så man har tilladt sig foran Jane Powell og Josh Brandt, der har man sat navnet Laurits Melchior. Ja, jeg tror nu ikke, det var ham, der spillede hovedrollen. Men ham, der står der og holder rette derpå, ikke også? Det var... Styrmanden. Og jeg må sige, lidt så vil jeg glæde mig til at se, hvis man en dag kommer i tanke om at vise altså, de to søstre fra Boston og Kærlighed ombord, de her film. Vi sender jo en del musical på nogle af kanalerne, TCM for eksempel. Ja, det er rigtigt. Og se dem, fordi at han sang godt, Laurits Melchior. Ja, okay. Og han var dansker. Ja. Men ikke så meget med i danske film. Det var i amerikanske film. Ja, han har i hvert fald medvirket i en af verdens aller største instruktørers film. Ja. Det burde du have vide, hvad det er for en. Eller... En instruktør? En af, hvis du skulle nævne 3-4 af de mest berømte instruktører nogensinde, kommer du ikke udenom ham her. En stor, jeg ved ikke hvor høj han var, men en meget tyk mand. Og ikke meget hår på hovedet. Nå. Altså, det kan jo være skurkeinstruktør, når dem alle sammen. Det kunne det jo meget nemt. Ham tænkte på, det kunne også være Orson Welles, det ved jeg så ikke. Nej, det er ikke ham. Han blev også stor, han blev også tyndhår på sin ældre dag, men du tænker nok på Hitchcock. Selvfølgelig. Ja. Hvad var den hed? Var det manden, der vidste for meget? Var det ikke den, Laurits Melchior, han spiller skurken i? Der kan du bare se, det vil sige. Ja, jo, en af de helt store Hitchcock-film. Ja. Det mener det. Ja, ja. Men sådan set, alle Hitchcock, han var jo en af de der, det fantastiske omkring ham, var jo, at alle hans film blev sådan set store film. Ja, ja. Og jeg ved ikke, om de alle sammen var lige gode, men han gjorde dem til store film også. Jo, helt sikkert. Han var jo, han betød næsten lige så meget som selve filmen, ikke? Og bare Hitchcock selv, at han tonede frem, ikke? Også, og fortalte, at nu kommer min nye film. Ja. Og så var verden jo ved at gå amok. Ja, det er altså, helt sikkert. Han havde jo også det sjove, hvor havde han det lige fra starten af, at han synes han selv skulle... Vi skulle lige se ham stå ved et blinklys ind i en by, eller gå over et fortog, eller komme ud fra en butik, eller et eller andet. Så skulle man faktisk også sidde og gætte på, hvornår får vi Hitchcock at se netop, filmen. Netop, for han kommer lige sådan 20 sekunder, eller 30 sekunder, så siger jeg ikke mere. Nej, men det er rigtigt. Han var jo nok endnu bedre til at iscenesætte sig selv, end man siger Lars von Trier er. Ja. Det er Hitchcock var en af de helt store der. Jamen, jeg tror heller ikke, at Hitchcock han ønsker at gemme sig. Nej. Han kunne godt lige sådan være lidt i rampelyset, ikke også? Han skulle have opmærksomhed hele tiden, det er stensikker. Ja. Så, jo, Melchior har spillet for ham. Nå, det har han, det kan bare se. Ja. Det viser jo bare, at vi kan, lære noget alle sammen. Ellers så, når vi nu skal til at snakke lidt mere om de danske filmstjerner, som vi kender, så var jeg sat til dig dengang. Jeg kunne godt tænke mig, at vi prøvede at tale lidt om dem, som ikke er fokuseret på i filmen. Ja, netop. Og der var to af dem, som jeg tænkte på. Henry Nielsen og Rasmus Christiansen. Og de blev sådan lidt sat i bås. Altså Henry Nielsen. Det var det, som jeg sagde sidste gang, vi lavede noget sammen. Jeg tror, han har spillet postbud i 40 film. Det var ham postbud. Jeg tror, han er i så mange, at de tilbyder ham fast ansættelse. Fordi de havde jo rigtig brug for en, der ligesom kunne deres omtale. Han ville være godt for deres omtale, den omtale postvæsenet lige kunne have. Så ville hæve niveauet. Han havde jo altid smil, og så kunne han stå og se KU af sammen med dem der. Ikke også? Det er herligt. Jeg tog sådan lige fra, hvad hedder det, et af programmerne. Jeg var lige åbne. Og så fandt jeg dem, så sammen med Helge Kjærlof Schmidt. Han figurerer jo altid noget højere op på rollelisten, ja, klart, end de to andre gjorde. Men der var så noget
der var sådan noget hygge omkring dem alle sammen. Og det er sådan nogen, vi kunne ikke rigtig undvære dem. Nej, for. Vi kunne ikke bare nøjes med at se. Vi kan ikke kun lige nøjes med at se de store stjerner, men vi skulle også engang se nogle af dem, der var mindre. En af de store, jeg tror ikke, jeg viste dig sidste gang plakaten der. Den der Peter Malberg, det begyndte ombord. Ja. Det er jo, den er jo så sjov, fordi at det er den eneste, jeg har, der er malet på lærredet. Det har man, det vil man jo slet ikke bruge tid og kræfter til at bruge af en kunstner til at stå og male vedkommende. Det må være for dyrt, ja. Det må det være, og ja. Så sende det ud. Det er jo sådan ligesom Hessian, ja, ja, ja. Det er malet på. Ja, okay. Og det var et, jeg engang i sin tid arvede af Ole Tordal. Han synes, jeg skulle have den der plakat der, ja. der var på lærredet. Så jeg går nok hen på et tidspunkt og offer, at der kommer en ramme på den, for jeg synes, ja. Den er sådan lidt speciel. Ja, men det... Ja, og så minder den jo også en om Ole. Ja, det er klart. Ja. Det siger sig selv. Det gør jeg. Fordi ellers så, når vi sådan snakker om den slags skuespiller her, som Henry og Rasmus Christiansen og Petrine Sonne og hvem der ellers er, så er det jo dem, der er med til at fylde. De er med til at fylde dansk film. Ja, det må man sige. Ikke? Altså, vi kan jo ikke leve af kun at se Dirk Passer og Poul Reichhardt. Nej, det nu ellers der skal gerne være nogle små skøre kugler og nogle lige præcis. Sjove fætre, ikke? Også, og ja. Muligt omkring dem. Det er klart. Absolut. En af dem, som jeg sad og kiggede lidt på her, ikke? Også, vi kan sige, at Danmark er ikke ret stort. Heller ikke inden for film. Vi kan ikke rigtig tåle... at der er to skuespillere, der laver det samme. Hvis de minder for mig om hinanden, så er Danmark, vi har jo stort set i dag et filmselskab, ikke også? Vi har måske lidt flere, men store film. Mm-hmm. Og med fast tilknyttede skuespillere, der har vi ikke nok. I USA er de flere, der konkurrerer, så de slåsede om skuespilleren. Ja. Så de kunne godt tåle, at der var to, der spillede på samme måde. Men jeg tænker her på Carl Elstrup. Carl Elstrup? Ja. Carl Elstrup, han nåede at indspille ikke så forfærdelig mange film. Han var også revyskuespiller. Meget på teateret. Men nåede ikke at indspille så mange film. Men han havde desværre lidt det uheld, at der var en anden stjerne, som kom til at overskygge ham. Carl, han hedder Carl Marinus Elstrup. Og han er boet i Snekkersten, og der er der et hus i dag derovre, som tilhører ham. Okay. Han var rigtig stor. Og så var han også kendt, det er ham, der gjorde den her, der hed Manden på Risten. Det var ham, der gjorde den sang berømt. Ja vel, ja. Nu ved jeg ikke, om du sådan kan gætte, hvem det er, som gik ind og overskyggede ham fuldstændig. Jamen, det var en, der optrådte på teater, han optrådte på revyer, og så begyndte han at indspille film. Mm-hmm. Og i alt, hvad han lavede, der var han den store. Ja. Og det kunne være, begynder det med O? Ja, det gør. Og S? Ja, det gør også. Okay. Og det er så Osvald. Ja. Yeah. Og ham og Osvald, de mindede så meget om hinanden, men Osvald spændt over lidt mere. Ja. Carl Alstrup var lidt mere dyster. Han var sådan lidt en karakterskuespiller, som kunne spille de der lidt mere dystre roller. Ja, okay. Jeg fik en gang sådan forære nogle gamle ugerevyer her, ja. Fotorevyerne her. Og her har vi Carl Alstrup, hvor han spiller løjtnant von Budinge. Oh. Det er godt nok i en film. Ja. Genboerne. Ja, Genboerne. Hostrups Genboerne. Ja. Og der ser man ham jo som en stor og flot mandfolk. Jeg synes lige, at jeg lige vil se billedet mere, fordi hvis nu vi skal sige, hvad for en dansker rejste til Amerika og blev mest verdensberømt, så må det siges, det er altså ham, vi har på billedet her. Ja, det er Victor. Det er rigtigt. Victor Borge. Ja. Ja. Eller som han hed dengang, Victor, eller Rosenbaum, ikke også? Og Rosenbaum. Ja. Okay. Og der hed han Børge Rosenbaum. Okay.
Og det er en, det er en slutscene i en film, som hedder Alarm. Og den, hvis du sådan kigger bag ved dig, det er så op i højre hjørne derop, der er Alarm. Panserbasser eller et eller andet. Ja, eller, det, nej, den hedder Alarm, de er brandmænd. De er brandmænd, ja, selvfølgelig. Ja. Og der, der spiller han jo så sammen med Paul Rickard og Lau Lauritsen Jr. Men han er jo nok, han er jo nok den største udenlandsdansker nogensinde. Ja. Jeg tror ikke, at vi har haft en fornemmere ambassadør på Danmarks vegne, end lige præcis... Så skal det være nogle fodboldspillere måske. Det skal men, det... men de er ikke levet længere til, at de kan gøre sig igen. Du vil. Nej, nej. Altså, hvis man tænker på, hvor stor han blev i Amerika. Ja, helt klart. Ikke også? Ja, verdensstjerne. Ja, verdensstjerne. Ja, ja, helt sikkert. Så, absolut. Men noget ikke at indspille ret mange film i Danmark, det er jo, fordi det er jo ikke ligesom det, der var hans, der var hans métier. Nej, jeg var slet ikke klar over, at han var skuespiller som så. Ja. Nej, nej. Jeg altid tror, han var entertainer ja, eller et eller andet. Nej, han var også, han var også skuespiller. Okay. Han var så bare, han var så lidt af jødisk herkomst, så han fandt jo ud af, at Danmark var på et tidspunkt ikke var det bedste sted. Så... At man, det var bedre at komme, det var bedre at komme videre. Ja, det var klogt. Ja. Fint. Her har vi også en skuespiller. Mm. Kan du se, hvem det er? Altså, det er manden, vi snakker om. Ja, det er manden, vi snakker om. Hun hedder Ellen Jansø. Mm, ja, og hun er også en af dem, der har med i en del film. Jeg kan ikke fortælle ret jo, meget om. Jo, det er sgu da... Ja, ja, det er ja. Sgu da netop, når vi snakker om Maja før. Ja. Ja, så er det der jo... Hvad han hedder? Ja. Johannes. Det hedder han ikke, nej. Nej. Men han kunne have heddet det, men det hedder han ikke. Hvad fanden var det så? Han er... Jamen, jeg ved det udmærket godt. Viseværk Maja, ikke også? Ja, det var, altså, han hedder Arthur Jensen. Ja, Arthur Jensen, ja, ja selvfølgelig. Det, men jeg synes, det her billede er godt, fordi hvis nu at folk skulle udtale sig om, hvordan ser Arthur Jensen ud, at forestiller alle sig så ikke, eller i hvert fald 90%, det er noget med en kost, og så en kugle, der vil falde ned fra et gelænder. Men han var jo egentlig sådan en, han var jo egentlig sådan en lille, sød fyr, var Arthur Jensen, der, ikke også? Med i mange, mange film, men det er jo, altså vi må sige, der er nogen, der bliver stjerner som unge, og andre, de bliver først rigtig stjerner, når de går hen og bliver ældre. Ja, ja, det er rigtigt. Men det er kun, hvis de kan spille nogle karakterroller. Ja, som virkelig gør indtryk på publikum, kan man sige, ikke? Jo. Så man kan identificere sig med, at det der, og han har om nogen spillet en dansk visevært. Det har han. Og gået i den danske befolkning, kulturarv, ikke også? Jo, jo, jo. Kunne man forestille sig, at på et tidspunkt midt i filmene der, så siger man, vi skifter Arthur Jensen nu, vi skal lige have en anden til at spille Maja. Så. Det kunne da godt være, at Paul Rickard, han havde lavet røv, det sagde. Jeg tror sgu hele Danmark var gået, de var strejket, som hele Danmark ville strejke sig. Ja, hvis han skulle kalde nogen for en dum kæl, så skulle det da i hvert fald gå hen og være Arthur Jensen. Så han, det var han jo så uden tvivl meget utilfreds med. Men jeg synes det var lidt synd, at hvis vi lige gør lidt ham færdig, Carl Alstrup færdig, at han at der var ikke ligesom plads til ham dengang, at Osvald Helmuth virkelig viste sig på scenen. Ja, ja. Fordi at men sandt om ikke også de kom til at indspille den samme film. I 1937, der indspillede Carl Alstrup den, der hed Den Kloge Mand. Oh, deroppe, ja. Og den genindspillede man jo en 15-20 år efter, senere hen. Nå. Og hvem kom til at spille Den Kloge Mand? Ja, det kunne jo være. Osvald Helmuth. Osvald, ja. Hvor hans søn er med i filmen. Aha. Ja. Der med Vagabonden, der med Carl Alstrup, der, han nåede faktisk kun at indspille 8 film. Og den ene af dem, det er Peter Andersen. Vagabonden, det er Arne Weel, der har iscenesat den. Og det er jo også Arne Weel, der har iscenesat Det Begyndte Ombord der. Ja, med Malberg der, ja. Ja. Yes. Og så ham, 4 af de 8 film, de er iscenesat Arne Weel, af dem der, altså Den Kloge Mand fra 37. Genboerne, som jeg lige viste billede af der fra 39. Ja. Og den berømte film, Sørensen og Rasmussen, med Margrethe Viby, Emanuel Gregers, ja, det er og så en, der hedder Peter Andersen, af Svend Methling. Og den sidste, han lavede, det var den, der hed Natekspressen P903 af Svend Methling. Så han nåede, så det var ikke, fordi han nåede at være så meget i filmen. Nej, han var så til gengæld en
kendt på scenerne. Revyer, teater, og teater, ja, okay, og sådan noget, yes, også. Ja. Ja, og så indspillede han også en hel del sange ved den der lejlighed. Du sagde Jeppe Aakjær, eller hvad det kunne være. Ja, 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 okay, ja. Yes. Også revysangen, hans, ja, blandt andet Manden på Risten, det er også, den, det er jo en evergreens. Nå, men den, hvordan går den, eller hvad er det, melodien eller teksten, man kan huske der, Manden på Risten? Ja, så jeg ved aften på Risten, ikke også? Hvis jeg kigger på Vesterbro, ja, ja, jeg nyder de flammende neonlys, uden ophold fra 6 til 2. Selvfølgelig. Det er den, ikke også? Det er den, ja. Og den gjorde han så berømt. Han havde lige stemmen til den. Det er meget så god, at der var måske også andre, der prøvede at lave den, men der var ikke nogen, der kunne måle sig med hans udgave. Hans, nej, nej. Han havde lige stemmen til, du, han lød som en, der stod på Risten på, ja, på Vesterbro, ja, også, ja, ja, og kiggede ind og nød syn af dem, der sad og spiste derinde, og netop duften, ikke også? Ja, ja, netop. Sådan, at munden den løb i vand, så jo, og det var... Han var en god stjerne. Jeg synes lige at vi skulle have ham med. Ja, ja. Hvad er det, Kjeld? Hvad er det, der så gør, at du synes, at... For man kan sige, det er den lille... Det er jo typisk nok, at vi holder med den lille mand, ja, eller det lille, ja, hold, eller, ja, eller dem, der sådan har det lidt skidt og sådan noget. Fordi det er jo som regel de store stjerner, ja, vi snakker om. Ja, det er også det, jeg bedst kan huske. Ja, ja, netop. Men da jeg er så glad for film, som jeg er, ja, og ser så mange, og jeg ser gerne film fra dengang... Så begynder man at se på, blandt andet, hvilke skuespillere har begået sig på grund af, at det er gået dem godt, eller de har et godt udseende, ja, eller, ja, sådan noget. Og hvem har virkelig kunne spille et skuespil? Ja, ja, okay. Også? Ja, ja. Og det må vi sige, der har vi egentlig, det har vi ført stadigvæk. Vi har stadigvæk dygtige skuespillere i Danmark. Det havde vi også dengang. Ja, ja, klart da. Ikke også? Men jeg synes jo lidt, at de forsvandt lidt ud af billedet, de der stjerner, som aldrig noget øverst. Mm-hmm. På plakaten, vi er alle sammen tosse, mm-hmm, så står der nede i højre hjørne under Dirk Passer og Preben Mart, der, ja, står der Jesse Rindom. Ja. Det er hende, den hvidhåret dernede, yes, yes, på billedet der, ikke, ja, også? Så står der et navn, Lis Alvart. Ja, hende er en her, så ikke hvem er. Nej, okay, det... Så står der, jeg kender alle de andre, ikke, ja, også? Gustav Larsen, Birgitte Reimer, ikke også? Og Christian Arhoff, ja, står, ja, der. Det er klart, det er jo. Men Jesse Rindom, den lyshår dagen der, ja, hvis man sådan lige forsøger på at huske, jeg kan ikke huske, hvad film hun har været med i lige nu, det er ikke lige noget, det jeg har forberedt mig på, men jeg kan huske hendes stemme. Ah. Hun er sådan en sød dame. Ja. Og jeg tror aldrig, hun har spillet en skurk eller en dumkælling eller sådan noget i hendes film. Hun har altid været sådan en sød en, måske en lille smule indskrænke, ikke også, og sådan noget, ja, ja, og lever, der går hjem og passer hjemme, mens hendes mand overrestafføren, han sørger for, at de bliver klart hjemme, ja, ja, og hun sørger for det hele. Det er bare med hustru der. Ja, det, ja, er bare slikket, ikke også? Ja, ja, ja. Så, jamen, det har været hendes speciale, måske, det er eller et eller andet spil, den søde dame der. Ja, ja, det er. Og så må vi sige, sådan har vi mange, fordi så har vi også dem, vi simpelthen bare elsker. Det var på Rundetårn, mm-hmm, ikke også? Vi har Kjeld Pedersen deroppe, som heller ikke nåede at indspille ret mange film. Ja. Det var også, fordi han blev for øvrigt ikke så gammel. Det var, han blev jo ikke 50. Okay. Så, og Buster Larsen. Jamen, Buster Larsen, han var med i utrolig mange år, ja, men han var heller aldrig sådan. Jamen, jeg vil sige, at vi er helt fremme næsten ved Cirkus Buster, som vi har derovre, mm-hmm, før han virkelig for første gang, ja, fik lov til at spille en hovedrolle. Hovedrolle måske, ja, okay. Ellers så lå han og rangerer lige under, ikke også? Ja, ja, ja. Men, ja, der var ingen, der var tvivl om Buster Larsen, her var med i film. Han spiller også nogle roller, hvor han var rigtig, rigtig god til. Ja. Her var for eksempel sådan en, der meget tit var en ung mand, der kom en lille smule galt af sted. Ah, ja. Kørte for stærkt på sin motorcykel, eller sådan en eller anden ting, ikke også? Ja. Og han var heller ikke nogen charmeur. Nej, det var han ikke. Nej, han var måske nok sådan en... Han kan godt være lidt en charmetrøj, men han var ikke førsteelsker. Nej, absolut ikke. Det har han ikke udseende til. Det havde han ikke til. Nej, klar nok. Det kommer vi jo ikke udenom, at der havde vi jo Paul Rikard. Det, ja, ikke også, altså? Ja, ja, det er jo. Han var jo førsteelskeren i 40 år, ja, ja, ikke også? Han blev faktisk... Næsten ved indtil han brugte rollator. Ja, ja, han kunne sgu score damerne helt op i... helt sikkert. Ja, det er jo helt.
Jeg ved ikke, hvorfor jeg har det sådan med det der. Nu står vi, jeg har et par DVD-film hængende derovre på hjørnet derovre. Ja, Bolettes brudefærd og Rasmus og... Ja, hvad er hun der? Rasmus og... Rasmine. Det hedder Rasmines bryllup og Bolettes brudefærd, ikke også? Og der har vi sådan et par skuespillere. Peter Malberg og Christian Arhoff. Og de minder jo bare... så utrolig meget om hinanden der, ikke også? At de kunne sagtens have byttet rolle. Det er nemt. Ikke også? Ok. Men hvem kan ikke huske dem? Ja. Klinke Hans, ikke også? Ja, det er ikke noget, der siger mig noget. Nå, det siger ikke dig noget. Nej. Ja, men altså, det er sådan en, når man går hjem, så kan man gå og grine lidt af, at det var dem, man så. Nu fik de så tilfældigvis også lov til at spille hovedrollerne i de film der, der handler om. Altså, jeg tror, at det ville være svært at lave en film i dag om en original, som går hen og bliver gift med sin husbestyrerinde, efter man har siddet og set dem i filmen en hel time. Mm-hmm. Også inden det går op for ham med tilskyndelse af andre, det kunne da være, at han skulle tage at gifte sig med sin husbestyrerinde. Ja. Ikke også? Hvordan, om folk lige sådan lige faldt lidt ud af, hvordan ham Torben Meyer, som vi nævnte før, han så ud, ikke også? Han var med i Casablanca. Okay, sådan. Ja, ja. Og der spiller han, jeg tror, at billedet her, der sidder han derfra. Og er, hvad hedder sådan en croupier i et spillecasino. Ja, det er nok i et casino eller et barn der, eller et eller andet. Ja, og der sidder han, der er han med i. Så han, han har været så med i utrolig mange film. Han havde en rolle i den her, der hed Morerne i Rue Macul, en fransk, baseret på Edgar Allan Poe's film. Ja, helt klart. Og med Bela Lugosi, sådan. I hovedrollen. Nå. Ja, og det var mange gange sådan nogle film, hans indspil her. Nu skal jeg bare se, om jeg fik sagt, det er rigtigt der med nej. Det var godt, vi fik fandt det der. Yes, de her oplysninger, de skal være rigtige. Han blev godt nok kvalt af Frankenstein. Ja. Men det var i 1935, og kvæleren, han hedder Boris Karloff, godt nok. I 1935 blev Meyer kvalt af Boris Karloff, Frankenstein i Bride of Frankenstein. Ja, det må være Bride, så. Ja, netop. Ja. Han var med i filmen, der hed Frankenstein Meets the Wolfman. Åh, ja, selvfølgelig. Med Bela Lugosi og Lon Chaney. Ja, Lon Chaney. Ja. Det er meget berømt. Så man må sige, at i betegning af, hvor meget han har været med i, så ved vi altså utrolig lidt om ham herhjemme, ikke også? Ja, det er forbavsende. Ja. Så det kan være, at den her udsendelse, vi to vi sidder og laver her, giver nogen lyst til at lave en udsendelse om kendte danskere, ikke også? Hjem til klokkeren. Drømme og længes på Cassiopeia. Jeg har aldrig følt hjemme.